stor fan af Putin. Så derfor så har vi lavet den her, fordi min lillebror skyder med sådan en gevær. Derfor har vi taget sådan en, og så skal vi skyde på ham. Yay! Jeg kunne anbefale det. Skyde med sådan noget aggression og sådan noget, ikke også? Så er det sådan en rigtig god terapi. Nu prøver min far lige hurtigt at skyde Putin i hovedet. Nu! Oh my god! Så blev Putin skulle lige skudt i hovedet. Nu er det Niels, der skal prøve. A.k.a. min lillebror. Nu! Niels ramte ikke Putin i hovedet. Putin er gået fri. Desværre sigter godt, men rammer måske.